Jeg tænker, at noget af det, der går rigtig godt i den her bygning, det er, at døgnrytmelyset er så integreret i hele tankegangen, i hele den arkitektur, vi har valgt, hvor vi satser rigtig meget på, at den effekt, som lys og både naturligt daglys, men også døgnrytmelys har på os som mennesker, den livskvalitet, det giver, de spiller bare rigtig godt sammen i den bygning her og i den måde, vi har implementeret det på. Vi oplever ret hurtigt en effekt, og vi har lavet en evaluering på det, hvor den effekt, vi kan se, det er, at beboerne de bliver rolige, de får en mere naturlig døgnrytme, og hos nogle af beboerne har vi kunne reducere i deres sovemedicin. For personalet har effekten været, at de oplyser, at de har mere energi, når de går hjem om eftermiddagen, fordi de har gået i det her lys, der har en helt anden kvalitet. Og for aftenvagterne, der er effekten blandt andet, at de har lettere ved at falde i søvn efter en vagt. Vi har haft det her døgnrytmelys i et års tid, og vi er blevet rigtig glade for det. Vi synes, det har givet os en rigtig god hverdag. Altså, vi kan mærke det på os selv, i forhold til det gamle afdeling, vi var i med lyset, at vi har ikke hovedpine, når vi går hjem, og vi er friske, hvis man kan sige det sådan, efter 8 timer, men vi er ikke trætte på samme måde. Jeg har et eksempel på en kollega, som fortalte, at når hun kom hjem, så drættede hun om på sofaen, og det synes man egentlig var rigtig dejligt, fordi nu kunne han have fjernbetjeningen for sig selv. Så starter hun herover, så nu kan han ikke have den for sig selv længere. Det er sådan en lidt sjov ting, synes jeg, som måske fortæller rigtig meget om, at det gør bare noget, det her lys. Og det gør også rigtig meget for vores borgere. Vi har kunnet mærke i forhold til den gamle afdeling, at de sover bedre om natten. Vi skruer lidt ned for lyset om eftermiddagen, når vi sidder og skal sådan lige dæmpe lidt ned. Og det kan vi mærke, så falder de sådan helt til ro. Så det er ingen tvivl om, at det gør noget, det her. Godmorgen, Axel. Godmorgen. Altså, vi har været opmærksom på, at nu har vi fået det her lys, og vi skal simpelthen prøve det af og se, hvad gør det de forskellige tider på dagen. Godmorgen, Axel. Nogle, de kan godt lide, at man tænder for lyset, og så er der pum på med det samme. Og nogle, de skal lige sådan lige have lov til at vågne, så bruger man måske den, der hedder vågelys. Fordi det giver lige den der lidt guldige, stille, rolige lys, og man går lige rundt og gør klar til det, man nu skal lave den dag. Og så er der også dem, hvor døgnrytmen lyset bare kører, hvor det egentlig bare starter op selv, og de følger den egentlig. Det er så fint. Det er helt afslappende at komme i det her lidt rolige lys her om morgenen, ikke? Og ligesom starte lige så langsomt op. Man kan også booste lyset, og det er tit, jeg bruger boost-knappen, fordi jeg rigtig godt kan lide den energi, jeg får af det her meget skarpe lys, der kommer. Min anbefaling til andre, der overvejer at gå i gang med døgnrytme med belysningen, jamen det er at få den tænkt ind og få den integreret i hele den i det setup, der er. Og sørge for, at personalet også bliver ordentligt uddannet i at anvende døgnrytme med lyset, fordi det er der, vi får den store effekt, når personalet bruger alle de mange muligheder, der er. Så vi får understøttet naturlig døgnrytme, men vi får også udnyttet, når vi har brug for at skabe ro, eller når vi har brug for at skabe energi.